En spændende Grand Prix-weekend står vi foran en af dem, som et af de store talenter af dansk travsport, hedder Kasper M. Nielsen. Kasper, du er vel tændt frem mod en weekend som den, der venter? Ja, det er da klart. Vi er gået hele vinteren og ventet på, det er blevet sommer, så det er blevet storløb, så man er da lidt ekstra gider. Og hvis vi så lige kort starter med at sige, at du er repræsenteret og kører i alle tre store løb, det må også være fantastisk. Ja, jeg var heldig at kvalificere de fleste af dem, jo, så det var skønt, at det blev sådan. Heldig har du ikke været, for du har vundet mange sejre. 17 sejre i år, 35 sidste år. Indtjeningen nogenlunde den samme her, PT halvvejs. Du starter i Hoppe Grand Prix om lørdag med 170.000 i første præmie. Du kører freestyle. Var jeg overrasket over, hvor fin hun var sidst? Nej, ikke overrasket, men den fik jo det rette løb. Og hernede i Billund til sidst, der sad den jo bumfast bag gode heste. Så jeg havde vel regnet med, at den kom med til finalen. Men at det blev så tæt over mål, det har jeg ikke regnet med. Kasper, hvad er det med dig og de her heste, som spilleren ikke rigtig tror, hvor der står til store odds, og så kommer du som oftest faktisk med frem med dem? Jamen, jeg kan jo nok gemme dem lidt mere, end hvad man kan med favoritterne jo, ikke? De er jo nødt til at køre for at gøre spillerne tilfredse, så jeg kan sidde og gemme mig og lade være med at køre med de fleste af gangene, de kører, så kan jeg jo vente til sidst, og det giver bonus gang imellem. Nu ved jeg ikke, hvordan du forbereder dig frem mod løbsdagen, men det virker også til, at du har læst på dine konkurrenter og ved, hvor du selv kører. Ja, jeg ved det. Jeg kender de der heste, jeg kører ud og ind, så jeg håber, de kører ligesom jeg vil have det, de andre, så skal det nok blive sjovt. Hvad skal der til for spor 3 med freestyle, for at den er med frem igen? Ej, der skal blive køring. Jeg håber på, at de kører reelt om spidsen, og jeg kan sidde og lurepasse lidt, og så komme til slut. Søndag tager vi Grand Prix med 291.000 i første præmie. Du kører frisk. Det er selvfølgelig måske utopi at tro, den kan vinde løbet, men gik vel rigtig godt sidst? Den gik kanon, og vi afsluttede jo kanon den sidste kilometer, og var faktisk tæt på at slå Fosse over mål. Jo. Og jeg ærger mig lidt over, at den ikke lige nåede forbi der, men den kom jo med alligevel. Der skal lidt held til for at få nogle af de store præmier der, men hvis de kører på ryggen for denne Stensjo, så har den en chance. Og han er en hest, der fortsat viser fremgang? Ja, det synes jeg. Han har været kanonfin og spændstig i de intervaller, vi har kørt med ind, og 2300 meter er kun plus for. Hvad har I gjort med freestyle og frisk fra tiden mellem prøven og så frem mod finalen i weekenden? Vi kan ikke gøre så meget. Man kan ikke bygge form på 14 dage, så vi har bare kørt, de har passet deres træning og passet deres intervaller, og det må være det. Så springer vi til Preben Munchs mindeløb med over 100.000 kroner i første præmie. Du kører i Vita, som jo gik fremragende senest. Ja. Den gik kanon. Jeg valgte at glide ud med 900 igen. Jeg havde regnet ud, så fik jeg aldrig pladsen med den, hvis jeg blev siddende. Så den gik helt kanon og gik hele vejen ind til mål, så det var kanon. Og dermed viser hun jo også det, hun har vist flere gange tidligere. Hun er ved at være der, hvor hun også har været tidligere. Ja, jeg føler, at den er gået frem med løbet faktisk, efter at den har fået reelle udblæsning nu, og virker til at være langt bedre, end hvad den har været før, vi har haft den i hvert fald. Så jeg er lidt optimist. Det er klart, det er et fantastisk fint felt, og de står jo fantastisk godt til hinanden fra forskellige tillæg. Hvad tænker du om din chance? Jamen, det er jo klart, jeg skal ikke bruge frem som den første, i hvert fald. Men hvis jeg får ryggen, så har den en kanonspeed de sidste 200, og det håber jeg på, at det flasker sig. Er der noget, man som spiller og ser, skal være opmærksom på med Evita og Voltestart? Vi har jo ikke haft den ude i Voltestart, men umiddelbart er der ingen problemer med den. Den er ukompliceret. Og til slut, så blev det i familien, da der blev afviklet DM forleden. Hvor glad var du på vegne af Magnus, at han vandt? Selvfølgelig rigtig glad. Når jeg ikke selv kunne vinde, så var det den bedste af dem, der kunne vinde. Jeg er stolt af, at Magnus kunne gå.